Vi har mountainbike introduktionskursus for kvinder. Så der er nogle flere, der kan komme ud og køre i Rudeskov her fra området. Hvad skal der ske nu? Vi skal ud og cykle. Nå, hvem er vi? Jamen, det er mig og alle pigerne. Okay. Ja. Så du har bare lige skrabet sådan en 11 uberødder sammen? Ja. Og brødebækker? Det var ingen sag. Mange af jer har noget med i jeres taske. Du har en fin taske med noget vand i. Hvorfor skal man køre mountainbike, når man bor her? Vi bor jo det fedeste sted i verden til at køre mountainbike. Så Og der er instruktører det hele på. Jo, jeg er da super klar. Hvad skal der ske nu? Jeg skal da ud og smadre Rudeskov. Hey. At the top, this beauty